Lad os bede. Jesus, du er den gode hyrde, og vi beder dig om, at du nu må lede os til dit gode og livgivende ord. Du må styrke os, du må give os nyt mod, nye kræfter, fornyet tro. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Jesus sagde, jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde sætter sit liv til for fårene. Den, der er daglejer og ikke er hyrde og ikke selv ejer fårene, ser ulven komme og lader fårene i stikken og flygter, og ulven går på rov iblandt dem og jager dem fra hinanden, for han er daglejer og er ligeglad med fårene. Jeg er den gode hyrde. Jeg kender mine får, og mine får kender mig, ligesom faderen kender mig, og jeg kender faderen. Og jeg sætter mit liv til for fårene. Jeg har også andre får, som ikke hører til denne fold. Også dem skal jeg lede, og de skal høre min røst, og der skal blive én hjord, én hyrde. Amen. Her i begyndelsen af måneden, der var det endnu en gang frem i nyhederne, hvordan en ulv havde angrebet en fåreflok og slået 6 får ihjel ud af en fåreflok på 15. Og det er jo ret voldsomt. Og det siger noget om styrkeforholdet mellem ulv og får. Fårene har ikke en levende chance. Og noget af det, der var lidt interessant i forbindelse med det her ulveangreb i begyndelsen af måneden, det var, at man havde bedt den forsker, der står for overvågningen af ulve i Danmark, om at sige lidt om, hvorfor de her ulveangreb finder sted, og hvordan de kan finde sted. Og det sagde han en hel masse om. Og noget af det, han sagde, det er, at et får har en adfærd, hvor de ofte ikke søger væk, når der kommer en ulv i nærheden af dem. Han siger i et interview, et får, der ser en ulv, ser i princippet bare en hund, som de ikke altid er vant til at søge væk fra. Og så er det uundgåeligt, at der en gang imellem kan ske angreb. Og så fortæller han videre, at man ud fra videooptagelser af ulveangreb foretaget forskellige steder i Europa, kan se, at får i en flok er til at søge hen imod det får, der bliver angrebet. De står simpelthen bare og kigger på, mens et andet får bliver angrebet. Og det betyder også, at hvis det angrebne får slipper fri for ulven, ja, så kan ulven bare tage det næste får, som egentlig bare står i køen og venter. Det er ikke super smart. Så vi må konkludere, får er virkelig dumme. De opfanger ikke de farer, de reelt set er i. Alarmklokkerne, de ringer ikke. Og når farerne de opstår, ja, så er de fuldstændig handlingslammede. De er ukampdygtige. De kan ikke bide fra sig. De løber langsomt. Og nogle gange så løber de lige ind i gabet på en ulv. Der er derfor også en, ja, måske en bitter pille, vi skal sluge i dag. Måske endda en lille provokation for os moderne mennesker, der gerne vil være i kontrol. For Jesus siger jo egentlig, I får. I er ikke særlig kloge. Og mig selv. Vi kan ikke passe på os selv. Vi ser ikke farerne. Vi løber for vildt rundt. Og når ulven kommer, så kan han frit gå på rov iblandt os. Med andre ord, vi er i livsfare. Og vi ser det måske ikke engang selv. Så der er et selvbillede, vi i første omgang bliver udfordret på i dag. Nemlig, at vi har langt mindre kontrol over livet, end vi tror. Når kristendoms budskab til tider kan være svært, kan have svært ved at trænge sig ind på mange af os og på mange danskere, ja, så tror jeg faktisk, det hænger sammen med, at vi mener, at vi er i langt større kontrol over livet, end Jesus påstår. Og dermed så mener vi ofte heller ikke, at vi er helt for stor fare, som Jesus siger. Og dermed så bliver Jesus også mindre relevant for os. Vi er i vores tid marineret i udsagn som skab din egen fremtid, eller
Vær den succes, du er skabt til at være. Gør drømmene til virkelighed, som i virkeligheden sådan er overskriften for alle Disney-filmene, som mange af os har set. Slip dine begrænsninger. Lev livet, som du ønsker det. Problemer er bare udfordringer, der skal løses. Alt sammen udsagn, der indirekte siger, du er selv i kontrol med dit liv. Du har magt over livet. Du sætter selv begrænsningerne. Jeg har lagt mærke til, at når folk ofte rammes af alvorlig sygdom og bliver rask igen, så taler man om, at de har vundet over sygdommen. Og dermed så afsløres det, hvordan vi sprogligt tænker om sygdom, som noget, vi har kontrol over. Eller kan få kontrol over, hvis vi kæmper hårdt nok. Hvad mindre man ikke overlever, så har man tabt kampen mod sygdommen. Man mistede kontrollen. Det vil sige, at der er et selvbillede dybt i vores selvforståelse, der gør kristendommen mindre relevant. For vi er jo i kontrol af vores liv. Det er i hvert fald sådan mange af os tænker. Derfor er den mest angstprovokerende følelse for mange af os også følelsen af kontroltab. Den kan lamme os, den kan tage livsmod fra os, få os til at falde fra hinanden, fylde os med frygt, fylde os med mindre værd, ja, fylde os med en skam over at være den, der ikke levede op til de forventninger, man selv havde, som andre har, at man havde kontrol. Man tog kontrol. Men kontroltabet, det rammer os jo alle. Måske hvis sygdom kommer tæt på, eller når vi står over for et problem, som ikke bare er en løsning, der kan løses. Eller en udfordring, der kan løses. Eller når livet krakelerer. Når man mister fodfæste. Mister jobbet. Mister ægtefællen. Mister ægteskabet. Når velfærdsstaten ikke længere kan hjælpe. Når regningerne ikke længere kan betales. Når livet tager en drejning, som ikke bare er uventet, men også uønsket. Må det ikke, vi alle har en erfaring af kontroltab, og erfarer, hvordan det medfører, at vi står rådvilde og fortvivlede og ængstlige tilbage, og ikke aner vores levende rod. I dag bliver vi så provokeret. Vi får at vide, at vi er får. Og dermed er det, som om Jesus siger i dag, hvordan kan du tabe kontrol, hvis du aldrig har haft den? Hvordan kan du miste noget, du aldrig har haft? For du og jeg er får. Og dermed så ligger det i vores DNA som mennesker, at vi faktisk ikke har kontrol over livet. Og som får overser vi lidt farerne, vi udsættes for. Overser ulvene, som vil æde os. Vi lever nemt i den tro, at der er fred og ingen fare, indtil det er for sent, og ulven sætter tænderne i os. For der er ting, der truer os, og som kan tage vores følelse af kontrol fra os. Og trods at hvis vi ser efter, så ved vi det også godt. Vi har jo ikke livet i vores kontrol. Vi trues. Det gælder sygdom, konkurs, sorg, afskedelse fra jobbet osv. Og det kan være ubehageligt. Det kan være frustrerende og gøre os ængstlige. Det gælder også døden, som lusker rundt derude og som vil æde os. Og den får jo fat i os, før eller siden. Og så har jeg virkelig lyst til at stoppe der i forhold til de farer, vi udsættes for. Men det er i virkeligheden en anden fare, som er større for os. Som jeg i virkeligheden føler et vist ubehag ved at nævne. Måske fordi jeg er konfliktsky. Måske fordi det virker så voldsomt, så livsfjernt, så provokerende måske. Og derfor er der også flere dage, som helt ignorerer den fare, afviser den. Og den fare består i, at der er en anden død og en anden ulv, som er langt farligere end det, jeg i virkeligheden allerede har nævnt. En død og en ulv, som jeg og andre med mig helst vil lukke øjnene for. Og den død, jeg taler om, det er ikke bare et ophør af liv. Det er den evige død. Den evige fortabelse. Og ulven, som er så farlig, er djævlen. Det fjender vi er flere, der har lyst til at lukke øjnene for.
Jeg er overbevist om, at jeg vil svigte jer, hvis jeg ikke nævnte de her farer, som Jesus taler om igen og igen. At vores store problem i livet ikke bare er døden, men netop den evige død. Fortabelsen. For at sige det lige ud. Helvede. Vi vil svigte hinanden, hvis den virkelighed fortrænges og ignoreres. Som hvis man tog til læge, eller tog til en læge, som kun sagde det, man gerne ville høre. Djævlen lusker rundt, og han har en opgave, som egentlig ikke består i at give os et ubehageligt liv her nu. Nej, slet ikke. Han er faktisk ivrig efter at give os et behageligt liv her nu, hvis det kan medføre, at vi mister det evige liv i paradis. Det er hans mission. Det gør ham så farlig. Apostlen Peter siger det sådan her. Vær overvågne og på vagt. Jeres modstander, djævlen, går omkring som en brølende løve og leder efter nogen at sluge. Jeg ved godt, at djævlen ikke kan omtales som en ulv, men som en løve, men jeg tror faktisk ikke, det er meget bedre at blive et af en løve, end af en ulv. Hvis vi lukker øjnene for den her fjende, så lukker vi øjnene for virkeligheden og den reelle fare, vi befinder os i som får. Og dermed så bliver det også nemmere at fastholde den illusion, som vi gerne vil opretholde, nemlig at vi er i kontrol. Og dermed så ser vi ikke farerne. Vi negligerer dem. Bilder os ind, at der er styr på det. At vi kan klare os selv. At vi selv kan navigere og finde rundt i livet. Det vi derfor skal se i dag, det er, hvor meget vi har brug for en hyrde. Vi har brug for en hyrde, som vil lede os. Som vil kæmpe imod vores fjender. For vi kan ikke selv. Vi er grundlæggende magtesløse og svage. Vi lægger ikke altid mærke til fjenden, når han lusker rundt ude i græsset. Hvis først ulven frit kan gå på rov, ja, så står vi bare og kigger. Vi ved ikke, hvor vi skal løbe hen. Vi kan ikke bide fra os. For vi er får. Og derfor så taler jeg heller ikke om kontroltab, fortabelse, død og djævel for at skræmme nogen. Men for at understrege, hvor meget vi har brug for hjælp. Og hvem skal hjælpe? Ja, der er mange forskellige hyrder, der gerne vil hjælpe os og finde føde, og som vil lede os. Lede os derhen, hvor vi føler, at livet går op i en højere enhed. Der er mange, der gerne vil lede os derhen, hvor vi føler os lykkelige, succesfulde, og som tilbyder os en livsstil, hvor vi kan udleve vores drømme. Men det er ikke det, der er kriteriet for en god hyrde. Nej, det afgørende spørgsmål er, vil din hyrde kæmpe for dig? Er din hyrde klar til at sætte livet på spil for dig? Er din hyrde klar til at dø for dig? Jeg er den gode hyrde, siger Jesus. Den gode hyrde sætter sit liv til for fårene. Den, der daglejer ikke hyrde og ikke selv ejer fårene, ser ulven komme og lader fårene i stikken og flygter, og ulven går på rov iblandt dem og jager dem fra hinanden. Men Jesus er den gode hyrde. Og det er han, fordi han sætter sit liv til for fårene. Jesus er hyrden, der beskytter os mod ulvene. En hver ulv. Og det er jo det gode budskab. Ja, der er fjender derude, grusomme fjender. Men Jesus vil bekæmpe dem. Og har bekæmpet dem. Det er jo det, der er påskens budskab. Vi kan være trygge hos Jesus. Jesus er i kontrol i vores liv. Selv når vi går i mørkets dal, der er Jesus hos os. Han går med os som sejrherren. Jesus beskriver i dag sig selv som en modsætning til daglejerne, som netop er ligeglade med fårene, når det kommer til stykket. Og når farerne opstår, så stikker de halen mellem benene og flygter. Sådan er Jesus ikke. Han er netop en modsætning til daglejerne. Og dermed vil han også se sig selv som en, der vil svigte, hvis han ikke kæmper for os. Hvis han ikke sætter livet til spil, på spil for os. Fordi han er god, altså helt igennem kærlig, omsorgsfuld, medlevende, selvopoffrende, ja, så gør han, som han gør. Det ligger med andre ord i hans DNA at hjælpe os. Det er ikke, fordi vi kan tvinge ham til at hjælpe os, eller fordi vi selv er gode, men fordi hans kærlighed til os tvinger ham. Hans kærlighed og hans godhed
tvinger ham til at sætte livet til for os, for at vi skal leve. Igen, fordi han er den gode hyrde. Her er der en aflastning og en frihed, for det handler ikke om os, men om Jesus. Fordi han er god, den gode hyrde. Og han ønsker at være vores gode hyrde. Og derfor inviterer han os ind i et fællesskab med ham, hvor han ikke bare kender os, men kendes ved os. Hvor vi er hans får, som han giver evigt liv. Og derfor er Jesu udsagn i dag også en invitation, jeg håber, vi alle må tage imod. Når Jesus siger, jeg er den gode hyrde, den gode hyrde sætter sit liv til for fårene, ja, så er det en invitation til at lade Jesus være den gode hyrde i vores liv. Ham, du følger. Ham, der leder dig i livet. Ham, der får lov til at være den, der ved bedst. For dermed så kan han også være den, der kæmper imod de fjender, ingen af os kan vinde over. Ham, som netop har slået døden ihjel påskemorgen, og som giver stel i sin opstandelseskraft. Som har overvundet djævlen for os, så han nu står tilbage som sådan en bjæffende lænkehuld, som en dag bliver aflivet. Jesus er den gode hyrde, som vil lede os af evighedsvej, væk fra fortabelsens vej og helt ind i sit evig gode rige. Jesus har besejret alle vores fjender, også dem vi ikke altid ser. Derfor, følg ham, for han er den gode hyrde. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver, en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.